og smerter. Har en ond ånd, der generer dig hele tiden. Men jeg kan få den til at forsvinde, blot du bare lukker øjnene. Din ånd vil snart forsvinde. Jeg kunne være her! Endnu en gang har Jesus reddet dagen. Goddag, jeg hedder Børge Løvmand, jeg kommer fra Ekstra Bladet, og jeg skal ud og interviewe manden, som efter sigende blev reddet af Jesus, efter han havde en ond dæmon ind i sig. Og her har vi ham. Så, hvad var det så, du sagde, du hed? Jens. Hej Jens. Hvad siger du til, at du blev reddet af Jesus? Jamen, det var noget nyt. Det havde jeg jo aldrig prøvet før. Hvad tænkte du lige, da du fik smerten væk? Altså, fik dæmonen væk? Det gjorde ondt. Meget ondt. Hvad havde du, givet ham et navn, siden du havde haft ham så længe i dig? Ja, han hed Bob. Okay, Bob. Jamen, så siger vi tak for i dag, og jeg har lige et sidste spørgsmål. Handler du økologisk? Nogle gange. Okay. Så siger vi tak for i dag, og farvel. Nu filmer den. Okay, Martin. Det står sådan der i starten, så da jeg kom herover, så gør sådan der. Jeg går nu væk. Ja, telefonen er derovre, mand. For helvede, mand. Jeg er bange for, at jeg har smerter. Åh, jeg har smerter. Du, for helvede. Stenene nu er jeg. Den ind i muren. Ej, sten. Man kan jo ikke se noget med den her på. Så lad nu være med det der. Gå nu start forfra. Gå væk. Jeg kan tage. Gå væk. Mere væk. Mere. Åh, jeg har smerter. Du har en ond ånd, der generer dig hele tiden, men den kan forsvinde med min hjælp, blot du bare lukker øjnene. Din ånd... Okay, prøv at fremme og kigge. Lad være med at kigge på dit ansigt. Jeg var hjemme. Sten trækker helt ud. Okay, smidt. Åh, jeg har smerter. Jeg kunne være her. Endnu en gang har Jesus reddet dagen. Okay. Ja, det er så godt. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre der, fordi jeg... Sådan, jeg altså siger. Fingrene væk. Okay, sådan der. Her. Jeg kommer gående. Ja. Nej, det bliver bare stået der. Det er Jonas, der kommer gående. Okay, så står vi her fra Ekstra Bladet. Ekstra... Nej, okay, prøv. Okay. Goddag, og vi står ved 1800... Nej, pis! Okay. Goddag, jeg hedder Børge Løvmand, jeg kommer fra Ekstra Bladet. Sådan, så er vi klar her til interviewet med den syge mand.
Og der er en klokke! Nej, jeg skal ikke noget. Okay, start med at blive mig. Og her står jeg så, jeg hedder Børge Dværgmand, og jeg skal hen og filme manden, som efter sin en sen film går på kameraet. Okay, hvor var? Nej, Mark! Mark, kom nu, det tager 1 minut. Ja, nej. Her er vi så for Ekstra Bladets ekstraordinære interviewer. Jeg hedder Børge Dværgmand, og jeg er så heldig at få besøg af Børge Dværgmand, som efter sin hånd skulle blive reddet af Jesus. Goddag og velkommen til dig, G. Hvad var det, du sagde nu? Jan. Hej, Jan. Goddag. Hvordan er det at blive reddet af Jesus, efter at du havde en ond dæmon ind i hovedet på dig? Det var jo helt fantastisk. Det havde jeg jo ikke regnet med. Og der er jeg. Ja. Altså, hvad synes du med, at du blev reddet af ham? Så, hvad tænkte du så der? Sten. For helvede. Jeg har også bare holdt den. Kan vi ikke bare klippe ud? Vi laver det i morgen. Jo, vi laver det i morgen efter skolen. 3, 2, 1, nu. Jeg får en. Tak. Vi slukker lige ind. Hvor der har lige gået. Vi følger lige efter ham. Mark, kom nu. Du skal tilbage på TV. Ej, hvor er du lille bitte. Åh, din mobil gik i spørgsmål.